Stil dig foran et ansigt, der har lukkede øjne. Betragt linjerne. Kig på hænderne, der bærer. Tag graveskeen. Ingen går usynligt igennem verden. Alle kaster skygger. Du efterlader dig slidmærker, hvor du bor. Grav ned i mig. Her er spor af de mennesker, der gravede min klæbrige lerjord op, formede og brændte den. Luk til mig. Himlen bruger mig som spejl. Næsen helt tæt på. Altid en. Altid mange. Sol lys, sol luft. Kukke sukker, drikke lys, drikke luft. Vokser, vokser. Tag mig med et sidste stykke vej. Du står ved mine højeste skabninger. Du står i træernes levende rum.